den ingen form for antisemitisk holdninger, kalder mig selv en Mewtwo og fremfører værket Popcorn. Og vi er ved at være klar, og så er det popcorn-tid. Værsgo. Popcorn. Og vestlig verdens synthesizer musikhistorie er, hvad hedder det, blevet et lille skridt større. Dennis Typhus har udgivet en plade kun med coverversioner af Popcorn. Jeg burde vel egentlig have været med der. Men det var jeg ikke, fordi at, jeg har haft det her liggende. Jeg vil slutte af med at sige som Mike Marine: Thank you for your power play.